så skal vi til at se de 3 ryttere, som vi skal hædre her i dag, som nummer 3, 2 og 1. Det kan være, at vi lige kan få dem herover til scenen. Og så er der en check her. Og så er der blomster fra borgmesteren. Gustav Dahl, mine damer og herrer. Fremragende løb. Stort resultat for Team Give Steel. Og fra landsholdet på den anden plads fra Astanas udviklingsteam U23 hold, Gustav Wang. Servietter, Mads Landbo! Og det er altså dagens bedste U23-rytter, der er 500 euro i præmiepenge og blomster. En kæmpe hånd til Mads Landbo. Vi kommer til at se meget mere til ham. Ja, læg du bare noget af det fra dig, Mads Landbo. Og lad os lige tage et vinderbillede, inden vi tager champagnen. Så får I lige nogle vinderbilleder her. Fremragende præstation. Og så her Herning, den 32. udgave af Grand Prix Herning er hermed afgjort. Vi fik en flot finale, og nu får vi også champagne. Ja, mine damer og herrer, Mads Landbo, Gustav Wang og Gustav Dahl.